Ladies and gentlemen, velkommen tilbage til City Skylines 2, hvor vi netop i sidste afsnit har bygget en omfartsvej hele vejen rundt omkring byen. Måske lidt grov og stor i det, men who cares, nu har vi fået bygget vores egen omfartsvej, og jeg er faktisk glad for den, så stop med at drille mig. Man kan se, at bilerne kommer uden bys, de kører ind på vores omfartsvej, og lige snart de er på den, så er de altså på et kæmpestort grid, et netværk, der går hele vejen rundt om byen. En vej, der er så stor, at der aldrig nogensinde kommer til at være trafikprop på den. Og der er forskellige entrépunkter, hvor man kan access the city, blandt andet ind igennem hovedvejen her, som er travlvej. Som vi også har fået blødt godt op, fordi vi har lavet det her brosystem, som rent faktisk også er begyndt at blive udnyttet af biler. Den her bro, vi har heroppe, som skal gøre, at trafikken bliver lidt mere flydende. Og den bruger folk rent faktisk nu, hvilket er lækkert. Så kommer vi ud i vores lejlighedskompleks område herude, hvor der selvfølgelig også er omfartsveje, der kører herude med adgang her. Og så er der byen udenfor, eller The Outer City, altså der hvor bilerne sådan kommer ind i vores spil. De kører ind her og også ind på vores omfartsvej. Så den går helt vejen rundt om vores by nu. Det er sådan omridset af vores by. Det er rigtig dejligt. Men prøv lige at se alle de træer, vi har her. Jeg tænker nemlig, det vi gør i dag, det er, at vi skal have lidt mere styr på produktion af ting og sager. Vi betaler jo for at få ting importeret, hvis vi skal bruge det til forskellige ting, og det betaler vi rigtig mange penge på, medmindre vi selv producerer det. Som eksempelvis olie, vi selv producerer, sten, som vi selv producerer. Så jeg tænker, at vi skal have gang i nogle flere industries, og jeg tænker, hvorfor ikke starte med... hvis jeg kan finde den, det er ikke sikkert, jeg kan. Træ. Så hvis vi sætter den lige her, så er der faktisk ret meget forest her omkring, som den kan gå i slag med. Så er det ikke bare det, vi tænker, bum. Så skal vi have lavet det her område, hvor den skal fælde træ i, og det skal den vel bare gøre her. Der er en masse træer her, som vi kan fælde, og så har vi simpelthen sat en vaskeægte træhugger-profession et eller andet op. Var det det? Det er første gang, jeg har gjort det der i første hug. Yeah! Nice. Så nu har vi altså lavet en forest industry bygning her. Og den kører med 114% effektivitet. Der er kun én ansat. Det var ikke mange. Alright. Men der skulle være masser af træer her. Det giver lidt noise pollution, men det eneste, der ligger bare lidt i nærheden, det er universitetet, og det ligger ikke sådan lige frem i nærheden. Så fik vi sat sådan en op. Very, very nice. Og hvad med, at vi bare prøver at se, om vi kan fyre nogle flere industrier op, så vi kan få produceret naturlige ressourcer, i stedet for at importere dem, som man betaler penge for. Hvor var det nu, man gjorde det? Det var her. Grain. Var det ikke det, vi faktisk havde? Vi har jo en industri herover, som farmer korn, ikke? Jo, det er grain. Man kan også lave en anden industri, som har med landbrug at gøre, og det er dyr. Den kan man sætte hvor som helst, fordi det bare er en virksomhed, hvor man bare producerer, ja, livestock, altså bare dyr. Så der kan vi sætte den her ud på landet, eksempelvis hvis vi har lyst, så den ikke sådan er i vejen for noget. Så kan man bare fyre det her hen i stedet, hvis man har lyst til det. Så er den bare sådan ud på landet, den her. Bum. Og... complete. Jeg gad, kan jeg ikke complete den? Eller hvad? Oh wow. Sådan der. Complete. Nå, det er fordi, at jeg er kommet til at gøre det. Det er her, hvor jeg skal starte. Det er altså lidt svært at vide, hvordan fanden de hænger sammen, dem her. And complete. Boom. Så har vi et livestock-område. Og det her, det skulle altså gerne ikke være grain, men livestock, altså levende dyr. Så producerer vi også dem i byen. Hvad kan vi mere komme på her? Hvad er det for et hus, der ligger her? Det er en lade. Hvorfor ligger der en lade her? Hvorfor ligger der en lade der? Jeg fandme da ikke placeret nogen lade. What? Hvorfor fanden er der en lade her? Hvem har lavet den? Og sådan en random lade. Jeg har lyst til at slette den. Men det er uden for bygrænsen, så det er faktisk ikke min lade. Så jeg er ikke engang sikker, at jeg kan slette den. Nå. Så er der grøntsager. Det kræver fertile land. Det har vi lige her. Vi ejer sådan set ikke stykket udenfor.
Så det vi kan gøre for at få fertile land til vores by også, vi får virkelig meget lige nu, det er at vi kan sådan set bare købe de her områder. Bum. Nu kan vi også slette den der barn her, fordi at nu er det vores område. Screw you, lade, siger vi så. Og så kan vi sætte den her op ved vejen her. Rigtig lækkert område her, virkelig godt område. Og så kan vi med meget, meget fertil, lækker, helt lysegrøn jord her, der kan vi lave, bum, grøntsager. Så skulle den gerne producere vegetables, yeah. Og det fede ved alle de her industrier, både dem der laver træ her, grøntsager her, livestock her, det er, der er jo en kæmpe stor vej, der går lige ind her til... det er ikke lige ind til industriområdet, men det er heller ikke langt fra industriområdet. De kan sådan set køre ud lige her, bum, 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 og så er de inde i industriområdet og kan levere forskellige ting her, så det synes jeg jo er fabulous. Så, nu begynder vi altså at kunne producere træ selv, korn selv, livestock selv, grøntsager selv, og det er rigtig, rigtig lækkert, for så skal vi ikke bruge penge på at importere dem, så jeg tror det her, det kommer... Wow, vi tjener 22.000 i timen lige nu! Og jeg tror blandt andet, det er på grund af, at at vi ikke importerer tingene så meget selv, men i stedet laver dem selv, og så kan vi sælge dem. Så det er mega fedt. Hvad er det her for noget? Agrikultur? Hvad fanden er det? Nå, det er bomuld. Er det måske noget, man kan placere hvor som helst? Nej, det skal også være på fertil jord, hvis vi vil lave bomuld. Eller hvad? Textile fiber farming specialized. Det kan man sætte op on areas of fertile land. Så der kan vi altså lave tekstiler til, det kan være til tøjbutikker og den slags. Men hvor er der mere fertil jord? Så skulle vi smide den lige herover. Der var ikke meget fertil jord tilbage herover, fordi at, ja, min bondegård, den har taget det hele nærmest. Så skulle man prøve at dele jorden lidt blandt de her industrier. Det kunne man godt, hvis man var lidt... Hvis man for eksempel sagde, hey buddy, jeg ved godt, det er træls, men vi vil gerne have lidt plads til... Man gør sådan der, så kan man lige strække grænsen lidt. Bum. Bum. Fordi så kunne man placere en industri mere her. Her et eller andet sted. Det kunne sådan set være... Somewhere around here. Og så kunne den gå ud her, og her, og her, og her. Masser af fertil jord, og så kunne den ligge langs bondegården her. Så de sådan deler området. Oh my god. Oh, den ligger ikke på en vej, eller hvad? Ej, nej, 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 det er helt skrald det der, Johnny. Hvad er det, jeg har lavet? What have you done? You fool! Det var da helt hen i vejret det der. Lad os lige prøve at lægge den ordentligt. Local authorities are doing all kinds of shady shit during this water shortage. Consider installing a low flush toilet, cut back on watering the lawn, and shower with a friend whenever possible. Shower with a friend. This has been a local public service announcement. How delightful. Prøv lige se, som de kørte over der. Det her, det skulle jeg have gjort for en million år siden. Desværre er jeg virkelig, alle de her industrier her, det kommer til at gavne mig vanvittigt. Vi har forest, vi har vegetables, korn, sten har vi faktisk også. Kul har vi ikke. Natural ore deposits. Vi har ore, men ikke kul, vi har olie. Jeg tror faktisk, hvad er det vi havde herover? Det var det aller første, en af de første industrier vi byggede, var det ikke det? Lad os lige prøve at se, vi har jo her. Det var landbrug. Got it, det var landbrug. Hvor var det så vi lavede? Det var olie, vi lavede derovre. Her. Det her, det er metalår. Det er metal, de grinder efter her. Så det vil sige... Den her. Det må være metal, det her, ikke? Ikke? Eller hvad hedder det? Metalår. Det er ore grinding facility. Så det vil sige, vi mangler kul, og vi mangler sten. Det er de eneste to industrier, vi mangler. Sten. Det er det blå her. Der er jo faktisk blå lige her. Lige her, der er masser af blå. Hvad er det, der går ind over her? Det er simpelthen, ja. Så skulle man lige gøre noget lidt smart her. Håber jeg. Jeg håber, at nogen synes, det er smart.
efter den her. Fordi så laver vi lidt mere plads til en anden type ord, ved at vi lige deler pladsen lidt mere jævnt her. Bum. Så vi kan lave et ordentligt stykke her, som er til den anden industri. Som er... Stone, må det være, ikke? Sten. Jeg tænker både kul, metal og sten, det er alt sammen ore. Vi kan prøve at lave kul her, hvis vi lægger noget kul her et eller andet sted. Bum. Og så sætter vi den node op her, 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 her. Og så håber vi, det er nok til, at vi kan få farmet. Det er så ikke altid nemt at finde rundt i det her. Ja. Ja. Og ja. Og så kan vi sådan set også sætte en op på den anden side her, hvis vi skulle have lyst til det. Som kan gå ind over det her område. Der har jeg simpelthen en losseplads, der ligger lige midt på en naturlig ressource. Det er virkelig lort. Det er virkelig lort. Den her losseplads ligger lige på en naturlig ressource. Hvilket er en stor øv-øv. Det er en stor øv-øv. This freaking losseplads right here. That is not the good. Okay, lad os lige prøve at se, om vi kan snyde os til noget mere losseplads-plads. Losseplads-plads! Hvis vi lige bygger den lidt ind her, for eksempel, så får vi lige lidt mere ud af det. Og så kan vi vælge, at vi kan trække den helt herude. Kan vi ikke det? Det er der vel ikke noget i vejen for? Nej. Bum. Og så kan vi trække den lidt op her. Fordi så tror jeg gerne, jeg vil gøre et eller andet eller det her. Fordi hvor er den naturlige ressource i jorden her? Ja, der er kæmpe område her. Så vil vi sætte en industri mere op. Og hvad var det, vi havde her? Det her, hvad var det? Det var kul. Så nu mangler vi kun sten. Så hvis vi sætter det op her et sted. Ja. Her. Bum, så kan det ligge op ad lossepladsen, sådan. Ish. Ja. Så har vi et kæmpe område her til sten også. Så er vi der. Bum. Sten, kul, metal, livestock, forest, vegetables, bomuld. Vi er rolling, ladies and gentlemen. Okay, så nu producerer vi... alt selv. Vi producerer alting selv. Alle industrier, der er... eller hvad? Materielle goder her. Hvad er det her for noget? Nå, shit. Okay, der er rimelig mange ting her. Men det kræver nok virksomheder at lave de her ting her. Ja. Jeg kan også se, at vi har virkelig meget brug for industri, efter vi har gjort det her. Så spørgsmålet er, om vi skulle bygge noget ny industri herude ved vores landbrug. Chemical plant. Det er det, vi lige har kigget på. Kemikalier er alt, og der er rigtig mange kemikalier, der bliver lavet her hver dag. Det er det, vi har lige kigget på lortet. Okay, lad os lige prøve at se, hvad den kan. Det er simpelthen en speciel industribygning. Hvad gør den? Den giver plus en industriel effektivitet i hele byen. Åh, det er kæmpe. What? I hele byen, mand. Det er jo sindssygt. Så jeg behøver ikke engang lægge den tæt på min industri, fordi det er bare citywide. That is insane. Alright. Så vi har fået bøffet noget industri ind her. Det havde vi brug for. Vi har nok også brug for nye fabrikker, fordi... Nå, jeg har sgu da også sten lige her. Som en naturlig ressource. Lige her. Var der ikke det? Nej, jeg gik det forkert. Det var noget andet, jeg var inde under. Og det var zonen, jeg var inde under, eller hvad? Groundwater deposits. Er det grundvand? Nå. Det er grundvand, vi kan pumpe ind her. Sygt nok. Alright. Industrier. We got them all, baby. Hvad tjener vi lige nu? Ikke særlig meget, faktisk. Vi faldet lidt. 13.000. Men jeg forventer... at når vores produktion begynder at tage til her, så skal det nok gå. Kæft, vi kan godt bruge noget meget, meget mere. Vi har virkelig brug for mange grøntsager, og korn kan vi godt bruge meget af.
grøntsager kan vi godt bruge meget af, og dyr kan vi godt bruge meget af, altså sådan virkelig meget. Men det fede ved nogle af de her ting, det er jo, at de her industrier, for eksempel, der var jo nogle af de her industrier, dem kunne man bare sætte lige hvor man ville. Ja, lige præcis. Det her livestock for eksempel, jeg kan bare sætte, hvis jeg vil, så kan jeg sætte en, jeg kan sætte en her, hvis jeg vil, og så bare fyr den af. Jeg kan sætte en lige hvor jeg vil, fordi de skal ikke bruge noget specielt jord eller område eller sådan noget, så jeg kan bare fyr den her ned, og så er alt bare godt. Og det tror jeg, jeg gør. Bare fordi, at vi har virkelig brug for nogle flere dyr her. Overvej faktisk, om vi bare lige skal sjaske en mere ned. Lave nogle flere bondegårde her omkring. Just because, det kunne vi godt bruge. Vi kan godt bruge nogle bondegårde main. Så vi laver en bondegård mere her. Giver det noget noise pollution? Det gør det garanteret. Jeg tror, det er godt at få noget livestock ned her, fordi det har vi virkelig meget brug for. Så var der korn, det har vi også rigtig meget brug for, men det er så lidt svært, fordi det skal være på fertilt jord. Vi har fertile land herude, så skulle man smide en bondegård helt herude i altså sådan lidt afsides herude, bum bum. Købe nogle tiles her, og så lave en bondegårds main vej. Vi kan lave en vej måske, der går ned her til bondegårds lane. Vi går fra bondegårds vej til bondegårds lane, man. Så page down. Vi skal lige have den til at gå på her. Ja. Og så går den ned her, så er det bare bondegårds lane, man. Ja. Så skal vi selvfølgelig have fjernet de her fodgængerfelter, fordi det er retarderet. Det skal vi ikke have nogen af. Nej, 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 nej. Stop med alle de fodgængerfelter. Okay, sådan der. Har jeg så ikke ramt rimelig plet med, at det bare er mega fertilt her omkring? Jo, sgu da. Perfect. Åh, der er virkelig meget fertilt land her. Så her kan vi sagtens smadre noget korn. Vi kan lægge en bondegård, der tager det korn, der er her. Og alt det korn, der ligger her. Bum. Kan den ikke gå under den der bro der? Det var satans, fordi der er virkelig meget at komme efter her. Alt det her. Jeg kan ikke engang bygge under her. Er det noget lort? Jamen, så dur det ikke, så dur det ikke, så dur det ikke, så dur det ikke. Så dur det faktisk ikke. Jeg kan ikke bygge under broen. Min industri må ikke gå under broen. Nå. Jeg gad jo faktisk godt, der var to bondegårde. Men det kan godt være, at jeg bare lige skal pakke sammen. Det kan godt være, at det ikke dur. Nej, det gør det nok ikke. Jamen, vi har i hvert fald én bondegård her, så. Vi har en kæmpe bondegård main. Bondegård main. En bonde main. Og vi må ikke gå ind under broen. Det er fair. Så bygger vi bare her. Bum. Så har vi en bondegård mere, der producerer korn. We like corn very much. Lad os se produktionen nu. Bum. Livestock og korn har vi steppet godt op nu. Så vi kan begynde at få vores eget sådan reserve af det. Så må vi se, hvor godt det kommer til at gå. Cool. Very cool. Og så har vi fået et nyt industriområde herude. Alt sammen buffet af chemical plant. Det kræver mineraler og olie for at lave kemikalier. Der kan arbejde 778 på den her. Det er jo sindssygt. Så nu kan vi lave vores egen kemikalier. Hvordan låser egentlig op for alle de bygninger her? Alle de her specialbygninger i industrien? Jeg har kun den der en bygning. Kan jeg se, hvordan jeg får dem? Her der skal jeg for eksempel bare være milesten 3 large village. Det har været for lang tid siden. Oil drilling area hub buildings. Jeg skal have 10 oil drilling bygninger for den der. 10 mining bygninger. 10 agrikultur. Så kan jeg få en mælke. Wow. Man skal nok have mange bygninger. Skal vi ikke prøve at gå efter 10 agrikulturbygninger, så får jeg sådan en unik mælkebygning. Det er jo sindssygt. Det gør vi. Tænker jeg prøver at lave en lidt mindre, altså den er godt nok ikke så stor. Men det skal nok fungere anyways. Nok give et eller andet, så kan vi køre den her hen. Bum, bum. En lille gård der, så har vi 8 agrikulturbygninger.
Hvor er der flere naturlige ressourcer? Vi skal bare på dem. Det er der faktisk lige herovre. Der er et kæmpe område her faktisk. Men det vil kræve, at vi desværre skal smadre nogle række huse. Nej, det behøver vi ikke. Vi kan igen bare lave et led ind fra vores store omfartsvej. Og så vil det faktisk være løsningen på alle vores problemer. Lad os lige prøve at se her. Yes. Jeg tror faktisk sagtens, vi kan lægge to bondegårde her, hvis jeg skal være ærlig. Men det behøver ikke være sådan en mofo-vej her. Hov, lastbil, det beklager jeg. Ja, du må lige bakke i luften. Det gør du bare lige, super. Så vi kører vejen ned her. Og så tror jeg godt, vi kan med fordel køre den helt herude, fordi at... Ja, det kan vi godt. Den må faktisk gerne være lidt længere hen end da. Hvis jeg lægger vejen, så den må faktisk måske lidt længere herhen af. Sådan noget her. Så tror jeg fandme, den er lige i røven. Ja, den må faktisk gerne være længere endnu. Der. Yes. Så får vi de sidste agrikulturbygninger. Åh, det bliver nogle gode gårde, dem her. Masser af... Det kan være, vi skal... Med den her nede. Bum, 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 bum. Kæft, et ordentligt område, vi farmer her. Bum. Og så lægger vi en til heroppe. Her et eller andet sted. Bum. Bum, så farmer det område her. Ja, sgu da. Vi kan bygge den. Oh no, jeg synes ikke, at der kom nogen bygning her. Hvad fanden sker der? Hallo? What? Hvad fanden skete der? What the fuck happened? What happened? Hvad fanden skete der? What? Hvad har jeg gjort? Jeg kan ikke engang slette lortet. Jo, det kan jeg. Hvad fanden skete der? Ja, yeah, nu har vi fået mælkehuset. Fedt. Om det virkede ikke. Jeg tror, jeg ikke fik placeret den op ad vejen eller et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvad der gik galt. Men nu har jeg den. Fedt, mand. Korn, det har vi da i hvert fald nok af nu. Man kunne egentlig også bare gøre det her, hvis man ville. Bare lige for at få lidt mere. Fordi de her livestock-grunden... Dem kan man jo placere, hvor man vil. Det behøver ikke at være på fertile land. Der kan man bare lige gøre sådan der, bum. Og så kunne man jo faktisk, hvis man ville, lave noget industri rundt om her, bum. Easy. Med mindre man egentlig ikke må forurene jorden, der hvor man har korn. Åh gud. Det ville ikke være så godt, faktisk. De kommer vel egentlig til at forurene de der industrier der. Lige op af mit korn. Er folk så syge? Muligvis. Nå, vi har fået vores nye bygning. Delivering delectable dairy delights daily. Det var mange D'er, det der. Det var 5 D'er. Delivering delectable dairy delights daily. Plus 2% export profit til hele byen. Plus 2% industrial efficiency i hele byen. Den skal helt sikkert være herovre i vores nye superområde herovre. This is crazy. Dairy house. Så min industri bliver 2% bedre i hele byen, og jeg får 2% mere profit på at eksportere ting. Og hvis ikke jeg har lagt mærke til det, så eksporterer vi sådan rimelig mange ting. Yes, sir. Vi kommer til at tjene kassen, ladies and gentlemen. Det kommer til at blive pissegodt. Vi kommer til at tjene kassen. Kassen. Hvor meget tjener jeg nu? Kun 8.000 i timen lige nu, hvilket ikke er så meget. Men don't you worry, lige snart at det lige kommer til at pick up. Vi skal bare lige have gang i det her industrishit, så kører det. Hvad sker der nu her? Det skulle vel aldrig være et fodgængerfelt, jeg har glemt at slet. Det skulle det vel aldrig være. Kraftedme, mand. Okay, der er en lille smule kø her. Hold nu ferie. Jeg tror, vi skal have et ligehus mere herover. Det bliver vi nødt til, fordi at det er så simpelthen for lang tid at køre herover. Lad os lave et
Hvor skal vi lave et? Ja, det er sgu et godt spørgsmål. Hvor skal vi lave et? Her måske. Bum. Et lige hus mere. Det er nok en hisse kø, der er her. Hold nu ferie, mand. Jeg tror, vi bliver nødt til at lave en vej, der bløder de her ting lidt op. Bro, vi burde faktisk have lavet den der vej større, så har gjort det til en connection til omfartsvejen. Men der ligger sgu da en omfartsvej lige her. Hvorfor bruger I ikke den i stedet for at køre ind til byen? Men det kan selvfølgelig være, det er, fordi I skal ind til resten af byen. Det giver mening. Men ellers så kan I sgu da køre ud lige her. Jeg tror, vi bliver nødt til at lave endnu en connection til omfartsvejen, bare fordi, at folk er træls at se på. Jeg tror, jeg bliver nødt til at smadre et par rækkehus her, imod min vilje. Og så lige connect en omfartsvej mere her, eller et punkt mere på omfartsvejen. Lige slet fodgængerfelterne, tak. Ikke nogen lyskryds. Ja. Super. Allerede er der biler, der udnytter det, i hvert fald den her vej. Okay, så skal vi lige have slettet fodgængerfelterne her, så alt kører bedre. Bum, bum. Ja. Der er allerede en del, der bruger det, så det er vi jo glade for. Der allerede er en del, der bruger det. Fordi det dur simpelthen ikke den her lange kø, der kommer ind til hovedbyen. Ind til centrum. Så er det altså bedre, at de drejer af, og så bruger omfartsvejen. I det her, det skulle være helvede, den trafikprop, der er her. Hold nu ferie. Lægehelikopter. Alright. This is our city. This is our city, ladies and gentlemen. Hvordan ser det hele ud? Produktion, det ene og det andet. 185 ton. Korn laver vi om måneden. That is a lot. Så er der materielle gods her. Ja, nu producerer vi også alt muligt halløj af det her. Kemikalier producerer vi mange af, som vi har i overskud. Det vil sige, at vi eksporterer kemikalier, som vi tjener penge på. Så er der også noget som det her. Hvad er det for noget? Software, telekom, finansielle ting. Ja, det kræver så lilla bygninger. Det kræver de her lilla bygninger, som vi... Det er lidt svært at bygge dem. Det er ikke ret tit, de sådan lige skyder i vejret, og man kan bruge dem til noget, men... Det kan være, at vi skal prøve at placere lidt flere lilla bygninger hister her. For eksempel en der. Vi kan placere en der. Nu må vi se, hvad der sker. De er gode at have. Men ellers så kæft et ordentligt industriområde, vi har fået lavet her. Trafikuheld. Hvor? Er du kørt af vejen, eller hvad har du gang i? Du er simpelthen kørt af vejen. Hvad fanden laver du? Hold da op. Okay, spændende. Det er godt, at vi har nogle politibetjente, der lige kan komme ud og redde dig så. Vores indtægt er på 14k, og alt er egentlig godt. Nu er det på tide, at vi får endnu flere mennesker ind i byen. Vi får lavet mere adgang. Og hvordan gør man det? Vi tager vores development notes. Og så udvikler vi luft. Airports, ladies and gentlemen. Det er på tide. Det er på tide. Vi skal have en airport nu. Og man kan også opgradere til international airport. Den kommer her. Så skal man først til train. Og så kan man bygge en international airport. Så the airport allows airplanes to operate from the city. The international airport handles international air traffic. Okay. Okay. Og det er turister. Og kontorbygninger og så videre bliver mere... Altså bliver bedre... Fordi at man har den her. Jeg har simpelthen kun 2 udviklingspoint tilbage, så jeg kan ikke lave den internationale lufthavn endnu. Men hvor skal vi have lufthavnen? Det er straks værre.
Hvor skal vi have den? Det er sgu et godt spørgsmål. Hold nå kæft, den er stor, mand. Amen, Jesus Kristus. Det er den største bygning, jeg har set i spillet. Det er lige før, den bare skal sådan straight up ligge på omfartsvejen. Hvad fanden sker der? Oh my god! Hold nu kæft, den er stor, mand. Amen. Jesus. Jeg tror ikke, jeg har nogen vej, den kan ligge på. Den er simpelthen for bred og lang og træls. Hold nu kæft. Jeg tror, det er mit bedste bud, det ned på omfartsvejen her. Det kan godt være, vi skal smide den her. Jesus Christ, man. Så ligger den også lige uden for downtown. Men så skal vi så i gang med at have lavet terræn. Hvilket jo heller ikke er helt billigt. Jeg mener, at man bruger okay mange penge på det her. Men det bliver vi jo ligesom nødt til, hvis vi gerne vil have en lufthavn. Hvor meget mangler vi så? Det er godt nok en stor bygning. Jamen for satan. Den kan satme ligge her. What? En bygning. Hold nu kæft, mand. 82.000 om måneden på en lufthavn. Vi har nu fået 5% attraktivitet i hele byen, fordi der selvfølgelig er flere, der gerne vil være her. Kontorer er 3% mere effektive. Hvilket også bare er crazy. Må vi godt lægge kontor her? Nej vel, det må vi da ikke. Vi kan lægge kontorbygningen over på den anden side. Sådan der. Så det her, det er lufthavnen, ladies and gentlemen. Big ass airport, man. Hold nu kæft. Crazy. Skal der være en parkeringsafgift i lufthavnen? Selvfølgelig skal der være det. Det er mega dyrt at parkere i lufthavnen. Okay. Vi har 2 ansatte indtil videre. Hvad kan jeg ellers bygge i forbindelse med det? Så kan jeg bygge en international lufthavn, et space center og ruter. No. Vil det sige, at jeg kan lave en rute, hvor man kan flyve fra lufthavn til lufthavn? Så skal jeg bygge en lufthavn mere heroppe i toppen måske, eller hvad? Så skulle man vælge at bygge en lufthavn heroppe også. Skal jeg så bygge 2 lufthavne, så man sådan kan flyve fra nord til syd? Er det sådan, vi ruller? Det virker det jo lidt til, at det er sådan, vi ruller. Så hvis vi laver sådan en... A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Der går ned her. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until try to shut the fuck up også. Det ville jeg faktisk også gerne bede om, hvis det var en mulighed. Jeg tror ikke engang den her vej, den er lang nok. Det kan jo nok en enorm bygning. Jamen den er ikke engang i nærheden af at være lang nok. Altså, det er ikke engang tæt på. Vi skal have købt altså helt herude-agtigt. Kæft, det er en sindssyg bygning. Jamen det... Hold kæft, en bygning, mand. Men nu har vi jo så 2 lufthavne. Hvad der sker her? The road does not reach the vehicle. Jamen, hvad fanden er der også lige sket her? Hvad fanden er der sket her, mand? Hvorfor... Hvad fanden sker der? Er det fordi det er så skævt, eller hvad sker der? Nu må jeg så gerne lige opføre ordentligt. Game developers. Hvad er de her gang i med de lufthavn her? Det er for grund af jorden, den er sådan helt... Altså den er da connected til vejen nu, ikke? Nej, det er den ikke! Og så skal jeg betale penge for at destruere den igen.
Det giver jo no sense, den her lange bygning her, mand. Jeg bruger røv mange penge på det her. Så det, du siger til mig, du er simpelthen sådan et møgsvin, så det vil sige, at jeg skal have levelet det her terræn her. Det er det, du siger til mig. Sådan at det alle sammen er akkurat den samme hældning. Er det det, du siger til mig? Okay, så hvis jeg prøver at level terrænet først, og så kan jeg lægge en vej på terrænet. Er det det, vi siger? Hold da op en omgang. Så hvis jeg prøver at level hele det her terræn her, herover til. Ja. Nu kan jeg jo faktisk selv se omridset af, hvor lufthavnen er jo. Så skulle det gerne være sådan noget, eller det her. Ja. Jeg tror, jeg er sådan okay styr på det nu. Ja. Så nu prøver vi at lave et plant område, vi kan bygge en vej op på. Så må vi bygge vejen op på, og så gør det sådan. Så i stedet for at... Ja, okay, nu begynder vi så at carve lidt ud her. Men det er fint, altså. Det skal bare fungere. Hvad er det, der sker her? Hvorfor tager den ikke ved? Ja, okay. Det er fordi, at jorden stiger så meget her. Men det fungerer. Vi gør det. We're doing it. Hvem havde vidst, det skulle være så svært at lave en lufthavn? Not me, but here we are. Jamen, prøv lige at se, hvor stor en bygning det er. Ja, helt seriøst. Jeg har karvet hele vejen ind her. Det skal jeg vel. Hele det her stykke her, det skal karves ind. Alt det her, det skal karves ind. Der er eddermame også meget jord her. Er du svimmel, mand. Alt det her for en lufthavn. Men jeg går ud fra, at vi bliver nødt til at have som minimum 2 lufthavne. For det giver mening, at de sådan flyver. Og vi kan begynde at tjene billetter på det, eller hvad? Uden jeg ved det. Men det her det er det mest bugt, jeg nogensinde har prøvet i mit liv. Det fungerer altså ikke, det her. What the fuck, man. Jeg ved, at vi bare kan sætte lufthavnen nu, og så bare håbe på det bedste. Det er som om, at den begynder sådan at lave en ny lag lige pludselig, i stedet for bare at fortsætte på den gamle hældning. Hvilket er røvirriterende. Okay. Lad os lige prøve at tage vejen nu. Hvis så vejen den bliver kørt herop på, og så bare ligger plan her, må jeg så ikke lave lufthavnen, uden at det bliver så smadret, at den ikke virker? Det tror jeg så nok, jeg må. Så den kommer op og ligger her. Og så mangler der lige lidt vej, men det fikser vi bare. Ja, så bliver vi så nødt til lige at grave lidt mere væk, faktisk. Så må vi se, om vi kan få det til at fungere. Jeg håber lidt, at lufthavnen den bare sådan retter sig ind automatisk. Åh, gud, hvad er det her, mand? Jeg har da aldrig skulle kæmpe så meget før for at lave en lufthavn. Eller det har jeg faktisk. I City Skylines 1, der var lufthavnen en helt anden... Et helt andet base at kæmpe med. Fordi der skulle man sådan selv lave den, og ikke bare sådan sætte en bygning, og så var det det. Okay. Vi prøver igen. Lufthavn. Kan det fungere? Lad os se, hvad det kan. Boom. Det så mere rigtigt ud. Ja, det så meget bedre ud. Cool. Så har vi en lufthavn herude også. Og nu vil jeg så kunne lave en lufthavnsrute. Ja. Kan jeg så føre den herned, eller hvad? Eller hvad gør jeg? Skal jeg holde den inde, eller hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Må jeg så ikke trække den her ned, eller hvad? Jo. Mega sejt. Cool. Så nu har jeg en rute.
Og hvad så kan jeg lave en rute, der starter her, og så går tilbage til det her sted, eller hvad? Ja. Yes. Så nu kan man flyve frem og tilbage mellem lufthavnene. Eller hvad? Nej. Det virkede ikke. Hvad fanden gør jeg forkert? Så man letter derfra og flyver herhen. Ja. Og hvad skal jeg så gøre? Så flyver den derhen. Og her tilbage. Complete route. Sådan der. Så nu flyver den frem og tilbage lufthavnen. Det er de to ruter, vi har nu. Med vores airport. Nu, og vi har så også strømproblemer. Nu har vi simpelthen lavet to ruter. Det er mega cool. Byen har dog også strømproblemer nu. Spørgsmålet er, om vi snart skal have lavet en vindmøllepark der. Jeg synes bare ikke rigtigt, der er noget blæst herude. Hvad hvis vi lavede en vindmøllepark herude? Hvis vi bare købt. Der ser jeg altså rimelig blæsende ud herude. Jeg er faktisk ved at have købt alle de tiles, jeg kan købe efterhånden. Men hvad hvis jeg køber lidt længere ude her, og så sætter vindmøller herude? Jeg producerer bare ikke engang 1 megawatt. Der er ikke ret meget blæst herude. Og der er lidt bedre blæst herude. Men det er bare ingenting i forhold til, hvis du bare bygger et kulkraftværk, eller... Altså, ja. En kulkraftværk her, det smadrer bare energi ud. Måske vi skal placere det et andet sted faktisk, end der, hvor alle de andre står. Fordi det vil begynde at være lidt et problem for mig. At fordele strømmen. Ja, hvor skal vi lægge det? Det ved jeg fandme ikke. Måske vores nye industriområde herude faktisk, der kan vi godt lægge det. Ja, det gør vi. Køber det tile her. Desværre så er det også bare en enorm udgift. Det er 70.000 om måneden for at have sådan et her til at køre. Men det gør så også, at vi ikke skal tænke på strømmen de næste 100 år-ish. Så skulle de her strømikoner gerne gå væk. Men det er også noget af en udgift. Jeg tjener 50.000 om måneden nu. Hvad fanden er der sket? Jeg har lige tilført det kulkraftværken der. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at tjene 50.000 om måneden. Hvad sker der? Der er 3 grønne pile. Når det går godt, har jeg 1 grønne pil. Jeg tror, jeg har prøvet 1 eller 2 gange, der er 2 grønne pil. Nu er der 3 grønne pil. Jeg tjener 50.000. 51.000. Wow. Mit uddannelsessystem er begyndt at gå i plus. Mit uddannelsessystem er gået i plus nu, efter vi har fået et universitet. What? Vi er begyndt at have well-educated og highly educated folk i byen. This is crazy. Jeg tjener seriøst 50.000 i timen lige nu. Det er jo sindssygt. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hold nu kæft. Det er jo sindssygt. Fuldstændig sindssygt. 56, det falder ikke. Jeg tjener 56 nu. Hov, jeg har ikke connectet det her til højspændingsledninger. Det kræver jo højspændingsledninger. Og koble sådan noget lurt hertil. Så det må vi lige trække. Det er der jo ikke lige andet for end at gøre. Trækker vi bare lige nogle højspændingsledninger. Jeg må ikke trække det ud der, eller hvad? Trækker vi det over her. Rundt omkring omfartsvejen. Her. Bum. Højspændingsledninger, ja. Hvad er det, der foregår, mand? Okay, nu faldt det 46.000. Så hvis man skal have 3 grønne pile, der går opad, så skal man tjene 50.000 plus. Det der, det skiller. Så det er nok til 20.000, man skal tjene i timen for at få 2 pile, og så 50.000 plus for 3 grønne pile, eller hvad? Eller er det bare en betegnelse for, hvor meget bevægelse man går opad? Fordi nu er jeg på... Og nu faldt den til 30 igen. Spørgsmålet er, om det var fordi mit nye kulkraftværk kom op og kører nu. Og det er jo sådan rimelig dyrt. Men altså, det jeg virkelig tjener penge på, det er jo faktisk... Skat.
men også service fees. Og der kan jeg se alle mine fees. Parking fees, electricity fees, water fees, garbage fees, healthcare, education, public transport fees. Det er jo parkeringspladser og sådan noget, jeg tjener røv meget på. 37.000 i timen lige nu. Wow. Og mit skolesystem er simpelthen gået i plus. Jeg tjener penge på at have skoler nu. Det har jo været en stor udgift for mig at bygge grundskole, gymnasie, altså folkeskole, gymnasie, universitet. Nu tjener jeg penge, for jeg har så mange under uddannelse. Wow. Jeg tror også mine industrier, de har hjulpet rigtig meget. Det er vildt så meget korn og livestock, jeg har lavet, men det er egentlig ikke, fordi jeg har ret meget overskud. Jeg har faktisk endda underskud af livestock. Men fordi jeg producerer mere end mit underskud, så skulle det gerne på et tidspunkt begynde at gå i overskud. Og når det gør det, så betyder det, at vi har nok livestock til at give altså kyllingekød og oksekød til os selv. Plus vi har overskud. Og I kan se, når jeg laver mere om måneden, end jeg har i underskud, så må det jo gå i plus på et tidspunkt. Det vil sige, at jeg kan selvforsyne mig selv med dyr, samtidig med at jeg kan sælge resten. Vi har så et langt stykke med gulerødder her, eller grøntsager. A driving advisory has been issued for the immediate. Jeg ved, om vi kan se en forbedring i skolesystemet. Altså, månederne går ret langsomt. Jeg tror, siden sidste video er der gået 1 eller 2 måneder. Så det tager lang tid, før vi får folk ud af universitetet. Men på et tidspunkt, der tror jeg, at de har højt uddannede positioner. Ja, nu er der 3 højt uddannede ud af 29. Der plejede kun at være 1 eller 2. Eller undskyld, der var 6. 3 ud af 18, og her er der 629. Der plejer kun at være 1 eller 2 højtuddannede på mine olieselskaber. Det har ændret sig. Hvordan går det egentlig med den her lufthavn? Er den sådan i hop? Ja, den er i fuld hopla. What? Det er altså også crazy det her. Vi har fået vores helt egen lufthavn. Fuldstændig nutty. Det er jo virkelig fedt det her. Helt egen lufthavn. Det er altså bare altid en af de helt store ting i City Skyline. Det er, når man får sin egen lufthavn. Det er det fedeste. Det kan bare et eller andet. Det er bare mega fedt. Og vi er så enige om, at den her bad boy, den flyver over til den anden lufthavn. Den har 0 passagerer ombord. Okay, den har 0 passagerer. Det var jo ikke så godt. Det var en kort tur. Guys, den har 0 passagerer. Det andet fly har 0 passagerer. Det er noget rigtig lort det her. Hvad fanden gør jeg? Det er jo helt galt det her. Hvad gør jeg? Kan man ikke godt køre ind her, eller hvad? Den er da tilgængelig, er den ikke det? Eller hvad? Det er sgu da ikke sikkert, den er. Altså, der står der, den hænger sammen med vejen. Jeg har ingen passager. Passengers waiting. 0. Jeg tror ikke, jeg har fløjet med en eneste passager. Ej, nej. Kan jeg skære lidt i budgettet på det her fly her? Fordi det går jo amok. Det er jo ret dyrt at have sådan en lufthavn. Hvad koster en lufthavn om måneden? Jeg har 2 af dem. Den koster 82.000. Super. Hvad kan vi opgradere dem til? Vi kan lave business lounge. Så får vi mere attractiveness. Det koster 150.000 at lave en business lounge. Det gør vi. Det skal vi bare bede om. Så kan vi bygge en cargo terminal. Og en restaurant og en kiosk og sådan noget. Okay. Lad os også lige lave det. Prøv at gøre det lidt mere attraktiv. Det kommer godt nok til at koste endnu mere om måneden. Men det gør vi lige. Okay. Så vi laver en business lounge. Og vi laver noget cafeteriaværk og noget. Guys, der er ikke en eneste passager ombord på de her fly her. Hvad fanden sker der? Hvad gør jeg? Jeg gør det tydeligvis forkert, i hvert fald, hvad end jeg gør.
Hvad fanden, hvad gør jeg? Det er jo sindssygt, så meget jeg har fejlet med det her. I have failed. Det er, hvad jeg har. Den her spasserlufthavn her, mand. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg gør. Udover, at jeg har gjort alt forkert. Hvad med, at man laver nogle... Hvor meget lydforurening laver en lufthavn? Nul, eller hvad? Fordi at man kunne jo godt lave villaer herude, bare for at tvinge nogle folk til at bruge den. Altså, der står ikke, den bruger, den giver nogen lydforurening. Ikke jeg kan se. Wow. Hvad fanden gør jeg? Jeg skal lave en ny rute. Det er ruten, der er galt med. Den virker ikke. Det dur ikke. Der er ikke nogen, der gider flyve mellem den her lufthavn, og det dur ikke. Skal jeg slette den ene lufthavn? Hvad fanden gør jeg? Det fungerer ikke, det her. Jeg tordner der nu. Hvad sker der? Okay, vi laver lige en ny rute. Okay. Ja, så vi tager herfra. Kan jeg placere et eller andet uden for byen? Ja, det kan jeg. Her. Det her er et connection point til uden for byen. Og så skal den gå hjem igen. Hertil. Eller hvad? Hertil. Nej. Complete. Så nu har vi connection point til... Det er fordi folk gider jo ikke flyve fra min by til... Altså, det holder jo ikke. Okay, så jeg ved udmærket godt, hvad jeg skal gøre her. Så skal jeg have den her, og den skal så flyve ud til det her connection spot. Og så hjem igen. Nu har jeg regnet det ud helt på egen hånd. Jeg er rigtig dygtig faktisk. Det ved jeg godt, jeg er. Der er også et connection point herude. Men der ved jeg faktisk ikke, om jeg kan få lov til at gøre noget. Fordi jeg ved ikke, om jeg kan komme hjem igen. Der er også et flyrute spot herude. Må jeg godt bruge en af de andre landingspunkter? Det tror jeg godt, jeg må. Guys, det her er sindssygt. Nu har jeg... Jeg sletter den anden lufthavn. Det var en fejl. Det var noget rigtigt... Altså, det var alt det her, det var en fejl. Bum, væk med den. Nej, fuck de fly der. Jeg er skide på jer. Lorte fly. Det var en fejl. Alt det her, det hele det her sandkasse-eventyr, jeg lavede heroppe, det var lort. Jeg troede, at jeg skulle have en lufthavn og en lufthavn mere, for at de kunne flyve imellem hinanden. Det er ikke det, der er meningen. Meningen er, at der skal flyve passagerer ind og ud af min by. Det er det, der er meningen. Jeg skal have folk ind fra byen, fra udenbys, og så skal jeg have folk, der gerne vil flyve udenbys. Det er det, der er meningen. Jeg har stadigvæk... 0 passagerer, der venter. Så indtil videre, så virker det ikke. Men. Lad os nu lige se. Jeg håber lidt på, at der snart kommer nogle passagerer med. Ellers så er jeg fucked. Altså, jeg er virkelig fucked, hvis ikke snart der er nogle passagerer, der vælger at flyve ind her. Så er jeg sådan virkelig fucked. Hvad fanden gør jeg? Der er jo ikke nogen passagerer, der kommer. Hvad fanden gør jeg? Der er 0 passagerer. Der er ikke nogen passagerer med nogen af flyene. Fuck. Jeg har gjort det forkert. Jeg har lavet en fejl. Er det fordi, at ticket price for at flyve? Nå, det skal i hvert fald også være højere. Men vehicles. Jeg synes virkelig, det her er noget skidt. Jeg har ikke haft en eneste passager endnu. Hvad gør jeg?
Jeg tror, I bliver nødt til at hjælpe mig med den her, guys. Den kan jeg ikke regne ud, den her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg har 0 passagerer. Der er ikke en eneste passager, der har været ombord med det fly her. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg gør. Er det fordi, at vejen, den ikke passer? Eller hvad er det? Kan man ikke komme på her? Altså, hvad har jeg sat det forkert? Hvad fanden har jeg gjort, mand? Skal jeg relocate lortet for 1 milliard? Hvad gør jeg? In water, ja. Jeg prøver at relocate det, se om det gør en forskel. Jeg ved ikke, om det gør, men det kunne jo være, det gjorde. Bum. Jeg tror ikke, det gør en skide forskel. Altså, der er ansatte, og flyene fly... Åh, nej da. I her lufthavn, ikke også? Det er det mest buggede pisse, jeg nogensinde har prøvet i hele verden. Prøv at høre. Jeg synes lige, I skal flytte herude kortvejt. Og jeg ved godt, I tænker, åh, det er lidt træls, hvad de skal bruge derude. Ja, jeg ved det godt. Men det dur jo ikke, det her, vi har gang i her. Hvad er det, der foregår? Det dur jo ikke. Nu skal vi lige have styr på det her, okay? Vejen her... Den skal være plan med miljøet, tak. Fordi at man skal kunne på en eller anden måde komme ind til den her lorte lufthavn her. Og det mener jeg. Jeg gider ikke mere pisse nu med jer. Den her lufthavn, den skal til at opføres ordentligt nu. Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår. Jeg var så glad for at få den, og det første den gør, det er bare at skuffe mig. Massivt. Jeg vil ikke finde mig i det. Stop din lorte lufthavn. Okay. Det vi skal have gjort nu, det er lige bygge den lidt bredere. Fordi jeg har en vanvittig idé, kan man roligt kalde det. Ikke rigtigt, men... Jeg har en idé i hvert fald. Så det jeg gør nu, det er at jeg tager en firesporet vej. Der går her. Nej, det gør den ikke. Den går nok nærmere... Ja, tænker jeg egentlig. Ja. Så går den ind her, okay, frækt, ja. Og så går den... Bare sådan helt perfekt hernede til. Jeg har nu lavet en dedikeret vej, der skal passe til lufthavnen. Det er sindssygt. Johnny Boy, han har gjort det igen. Jeg har nu lavet en dedikeret vej kun til lufthavnen. Hvorfor er der en passager, der venter, når ikke man overhovedet kan komme til lufthavnen? Så vil de gerne flyve med lortet. Jeg giver op på det spil her lige om lidt. Okay. Så for jeg skal have lufthavnen der, så skal jeg have bygget meget mere ud i vandet. Men jeg er på det rigtige her. Jeg er ved at gøre det rigtige. Folk er ellevilde. Folk siger, godt arbejde Johnny, hvor er du dygtig. Det kan jeg mærke, folk siger. De siger det bag min ryg, fordi de også griner lidt af mit gameplay. Men de siger det. Det vi gør nu, det er, at vi faktisk lukker det her vand sådan helt af. Altså være Squirtle, hvis man går rigtig meget op i vand. Men sådan er det bare. Nu laver vi en eller anden massiv oversvømmelse, sikkert fordi jeg ikke bare kan stoppe vandet, I guess. But you know what? That's just how I roll. Nogle gange kan jeg lige stoppe ting, ligesom toilettet. Og sådan er det bare. Jeg håber det her, det kommer til at lykkes. Pending updates to our power grid. Hold din kæft. The city will be experiencing rolling blackouts. Hvad? Er der ikke nok strøm? Der er sgu da masser af strøm. This has been a local public service announcement. A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Fuck. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. What the fuck? This has been a local public service announcement. Jeg har brug for hjælp. Please. Jeg har brug for hjælp. Sorry about that. Vil de ikke nok holde kæft? Jeg har brug for hjælp. Jeg har jo lavet... Jeg ved ikke, hvad jeg har lavet. Big City. Jamen tak skal du have. Men jeg er faktisk lige ved at gå i panik. Jamen det her, det kan jeg ikke. Ladies and gentlemen, i næste video, der sker der et eller andet. Men jeg ved ikke, hvad det er. Ej, jeg kan ikke mere. Jeg vil faktisk sige, at jeg er meget tæt på at give op på alt. Jeg vil faktisk sige, at jeg er meget tæt på at give op på alt her, ladies and gentlemen.
Også bare fordi det her spil har vist sig at være umuligt. Jeg synes Terrain Tool var slemt i Planet Coaster, men jeg tror jeg har fundet Planet Coasters overmand. Det her Terrain Tool, det er det sygeste jeg nogensinde har set i hele mit liv. Men det skal nok lykkes. Ladies and gentlemen, jeg vil sige tak fordi I har set den her video. Vi ses i den næste. Næste gang vi tales ved, så har jeg fået bygget en fuld funktionel lufthavn, som alle mennesker bare elsker. Det kan jeg love jer. Uden massive vandhuller i, som kommer til at tage livet af alle mennesker. Det kan jeg love jer. Det har jeg bare. Det har jeg bare. Jeg tror faktisk allerede, vi har den nu. Hvis jeg skal være helt ærlig med jer. Jeg tror, vi har den nu. Jeg tror, den er der. Fordi nu går vi ud her. Boom. Det handler bare om, at man skal være steady. Man skal have en rolig hånd, når man gør det her. Så går det. Jeg tror, lige snart der, hvor det går galt, det er, hvis man kommer sådan til at rush det med, at man skal lave et stort område hurtigt. Sådan der for eksempel. Så ændrer den sådan udgangspunkt, og så begynder den bare at grave helt vildt eller sådan et eller andet. Jeg giver det lige en chance mere med at sætte lufthavnen op, så I lige kan se mesterværket, inden vi ses i den næste video, for jeg synes, jeg har fortjent det. Jeg bruger en rolig hånd. Jeg er ligesom tandlægen, jeg fylder nogle huller ud. Jeg er ligesom erotisk pornostjerne, jeg fylder nogle huller ud. Stop. Vi er der! Det er nu eller aldrig. Ladies and gentlemen, hvor er lufthavnen? Den er her. Kan jeg ikke relocate den nu, eller hvad siger vi? Jo. Der er en passager, der venter. Der er bare en, han vil bare mega gerne flyve. Men det kan han ikke, fordi jeg har ødelagt hans drøm om at flyve, åbenbart. Så vi er stadigvæk i vandet. Men hvis jeg skal være ærlig med jer, så tror jeg, det er meget, meget tæt på, at vi ikke er i vandet. Jeg vil faktisk gå så langt at sige, at jeg tror, at den er der nu. Jeg tror, det var det. Jeg er pissegod til det spil her nogle gange. Jeg skal tænke på, at jeg selv har fundet ud af det her. Jeg er i en learning type situation. Og her, ladies and gentlemen, journey to Jesus. Nu er vi sikre på, at lufthavnen den er blevet sat ind på en vej, bum, som passer. Vi har lavet en vej specielt til lufthavnen. Og ja. Yeah. Ja. Yeah. Jeg ved ikke lige helt. Det kan godt være, det bliver en hård parkering. Når man sådan ligesom parker. Det kan godt være, det bliver en hård parkering. Det er der er lidt et hul, går nok ned der. Så det kan godt være, det bliver en hård parkering. Men i det mindste kan man parkere. Jeg tror ikke, lufthavn er for mig, faktisk. Jeg tror ikke. Ja, der er én passager, der flyver nu. Det vil jeg bare lige sige. Der er én passager, der flyver nu, ladies and gentlemen. Det vil jeg bare lige sige. Vi har én passager i luften. Så jeg vil faktisk sige, det har været worth it. Vi har én passager i luften. Jeg vil sige worth it. Umiddelbart kæmpe worth it. Og jeg ved, nu når vi er blevet big city, lad os lige prøve at se milestonesne her. Vi fik en pengeindsprøjtning og så lidt flere development points. Men det, som der er, det er, at vi skal have låst op for turisme. Og det har vi gjort. Tourist attractions. Ja. Så det her er en turistattraktion. Nu har vi fået en masse penge. Yes. Vi har lige fået et helvedes indskud af penge, fordi vi... jeg har 7 millioner. Jeg tjener 77.000 i timen. Det her observation tower, ladies and gentlemen, det koster 3 millioner. Oh my god. Det koster 179.000 om måneden at vedligeholde. Det kommer vi til at bygge i næste video. Så har vi en grund til, at folk skal besøge min by. Det er turisme. Let's go, baby. Like videoen.